Godt. Så er det til B'eren. 89.096 divideret med 59. You know what? Fuck it. Aaaaaaah! Hallo Frederik, den nye hilse er kommet. Prøv at se. Hva? Er det det? Du kan jo se det, det er lige her. Værsgo. Så smut af hen, du. Altså, jeg fik bare lige lyst til at lave den der. Men altså, det er kommet, og det er jo kommet i den her pakke, og det er fucking fedt. Altså, jeg glæder mig så sindssygt, jeg kan. Mit nye hit, det er kommet. Fuck, what a fight. Jeg elsker det. Det er super lækkert. Og prøv at se, jeg har mine to headsets, andre headset der. Så dem er jeg lige hænge der, så kan lige stå til udstilling. Men jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal gøre det her, sådan. Så vi kan se alting. Sådan der. Godt. Jeg skal lige have fat i en skalpen, så jeg nemmere bliver lart op. Jeg ved godt, I ikke kan sige, så sagde han skal. Her er en skalpen. Lækkert. Men det er lige lidt svært, hvis jeg lige gør sådan der. Og så sådan der. Så jeg tager den lidt længere væk. Ja, det var bedre, tror jeg. Og der står her der står der open other side. Og det må så være den her side, hvis det var den her side, der stod. Så. Jeg ved ikke rigtig lige, hvordan fanden jeg skal få gjort det her. Nu kom. Så gør sådan her. Okay, så kan ikke, at det er din fest, eller sådan noget. Det kan ikke lide. Det er så meget flot. Men. Det er med de her flotter her. Så er det med dem. Så vi. Ja, man ser sådan lidt. Det er jo meget godt spørgsmål. Ja, det gør det. Hvor er det der? Jeg er jo lige nu, faktisk. Jeg skal jo tage med den sidste hjælp til. Ja, det er bare en god pakke. Det er bare en god pakke. Jeg håber, at jeg skal nok lige over den, så jeg kan se den. Jeg kan godt lide, at jeg kan få den. Hold da kæft. Ja, det er sæt, jeg godt lide, at få fri her. Åh, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det er bare sådan noget, jeg ved ikke. Åh, ja, hvor dejligt. Prøv at lade. Så kommer Richard ud sådan her. Hvad med det, jeg er jo sådan, Richard? Jeg tror ikke, at vi skal gøre. Det er en, der skal se. Så er vi fælles lidt op, det kommer lige sådan der. Så har vi fået splittet kassen af. Og her har vi det. Det ser fucking lækker ud. Fuck, det ser fedt ud. Altså, det er helt okay. Og så er der noget fint pis af i papkassen. Så smider vi den helvede til, den skal vi ikke bruge mere. Og så er jeg skalpenden væk med den. Hov, snak lige med sådan. Den tager ikke herinde. Altså, nej, jeg skal bruge den igen. Hold kæft, jeg synes det ser lækker ud. Prøv at se, det. Fuck, det ser lækkert ud. Jeg kan simpelthen ikke. Jeg kan bare ikke vente. Lov, skal jeg lukkes op nu. Hold kæft, jeg kan bare ikke. Ej, hvor er det lækkert. Prøv at se her. Det ser fandme lækkert ud. Det gør det. Skal jeg lige have det? Det er sådan noget legetøj, så er det sådan en her. Det man aldrig får. Jeg ved ikke, om I ser, når jeg sådan op, men. Ja, se. Åh, det ser så lige godt. Det ser godt ud, der er stil og sådan. Altså. Ja, det ser godt nok ud til at. Det ser godt nok ud til at være kommende værd. Pengene værd. Jeg tror lige, jeg skal styre min begejstring lidt. Min spænding, eller hvad det hedder. Læg den. Læg den. Åh,
Hvorfor skal alt være så? For helvede, Tony. Sådan der. Ja. Så skal vi fandme lige prøve det på nu. Prøv at se. Det ser skide lækkert ud. Det ser fedt ud. Ja. Det er sæt, det var. Det er fandme godt at have på hovedet. Det er sådan rimelig stramt, men det er stramt på sådan en god måde, synes jeg faktisk. Og mikrofonen, den er ikke så... Der er ikke så meget flexled i den, som mit Logitech her, men det gør egentlig heller ikke noget. Og så hørebøfferne, i forhold til mit Logitech, prøv at se, de er sådan runde. Og her er de sådan mere sådan i sådan oval eller firkantform eller sådan noget. Og så det her, der synes jeg, det er helt anderledes end det her. Jeg synes, det er meget blødere. Men det synes jeg, det er faktisk meget dejligere. Og jeg synes faktisk, den klemmer rigtig dejligt på hovedet. Altså, den klemmer på hovedet, men det klemmer på sådan en dejlig måde. Synes jeg. Dejlig måde. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal sige det. Og her er det to stikser. Og sådan noget headset med ledning, det gør mig meget forvirret. Men bare så synes jeg, det ser pisse fedt ud, og det kæft, det ser fedt ud. Og mikrofonen her, det er ikke bare sådan en, du kan smaske rundt med her. Den er faktisk rimelig stabil sådan, og så klikker den også sådan, når man kører den op og ned. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men det kan jeg. Så det synes jeg, det er rimelig godt. Ja. Og prøver vi lige at pille ledningen lort. Sådan der. Sådan der. Og de her to ledninger, det kører simpelthen ud i et, og det er så lækkert. Jeg tror lige, jeg vil prøve at sætte det ind nu. Ej, det gider jeg så ikke alligevel. Og her skal vi se, om jeg kan finde ud af. Her der skruer vi op og ned for lyden på den her lille ting der. Så nu skruer jeg op. Og så er der en mikrofon af switch on and off knap. Hvad siger den? Ja. Prøv at se. Sådan der. Ja. Det er sådan så meget fedt, synes jeg. Og ja, så er der vel ikke rigtig mere, jeg kan sige, end indtil videre, så synes jeg, det er pisse fedt headset, og det ser ud til at være rigtig godt, på trods af, at det kun koster 319. Og det ser simpelthen lækkert ud, prøv at se, det ser fantastisk ud. Og jeg købte det inde på komplet.dk, som jeg også har vist i min video, hvor jeg var så begejstret over, at jeg købte den nye headset. Så det må være min unboxing af CM Storm 400. Jeg ved ikke, om det udtaler Cirrus eller Kiris eller Kiris eller... Det aner jeg ikke. Jeg er stille glad. Jeg har et CM Storm headset. Så det må være den her video. Så vi ses. Kan I have det rigtig godt. Hej hej.